Hej og velkommen til min guide. Jeg vil vise dig, hvordan du tilføjer skilte som skilteansvarlig. Du starter med at gå ind under Harboinfo her. Og så går du ind denne side. Der hvor du får skilte. Så er alle mulige lande her. Så vil jeg råde dig til at gå ind i en ny en. Og så under Harboinfo igen, og opret skilt. Sådan her. Så kan du også se, at skiltet allerede er tilføjet nemlig. Og det synes jeg er rimelig smart. Så er jeg ikke så jeg siger. Men hvis du for eksempel har, nu tager vi Spanien. Og det med en masse skilte på. Så går jeg sgu på en speciel hjemmeside. Hotel og så det land es.harbo.com. Og hvis det bare er harbo.com, så skal jeg bare skrive harbo.com og fjerne det her. Men det skal vi ikke. Hotel es.harbo.com game data external id lignende external underscore. Jeg kan ikke helt huske hvad den der streg der nedenunder hedder. Jeg tror det underscore flash underscore text. Jeg vil også lige undskylde at I kan høre mig skrive. Men så går min mikrofon heller ikke. Så går du ind ned til der til sidst hvor der står batch. Ja. Lige der hvor det starter, og det er her. Kommer alle mulige skilte. Så når du skal søge, så går du Ctrl G, og så kommer der så en lille søgeting frem. Og så for at se skiltene, de skal i en bestemt rækkefølge nemlig. Så går ind på en hjemmeside, der hedder harborator.org. Der kommer en masse ting frem, du kan trykke på. Men du skal trykke på en bestemt ting, og det er den her, hvor der er nogle skilte. Så kommer ind her. Så vi har jo lige taget Spanien, så vi går ind under Spanien. Der kommer en masse skilte her. Men du må kun tilføje dem, hvor der står ES foran. Andre, dem har jeg bare hørt, dem må man bare ikke tilføje. Det er for eksempel den her E12, den må ikke komme ind. Så for at se, så kopierer du lige navnet her. ES1. Og så søger du her. Hvis det kommer. Kopierer du lige. Og husk det navnet. Så går ind på google.dk. Og oversæt herop. Så tager du, skal jeg lige se, spansk. Og så sætter du det ind. World Champions. Nu sådan her. Og for at få skiltet spillet, så højre klikker du på billedet her og trykker kopier billedets webadresse. Og det sætter du ind her, hvor der står URL-adresse, og så kommer den hernede. Og husk, det er Spanien. Du skal altid vælge det land her. Spanien der. Og beskrivelsen, det kan du finde med at der se her står der jo batch underscore name. Skal du finde der hvor der står desk, det står her. Står alt muligt på spansk. Og det går du ind i Google oversæt. Spanien fejrer titel på World Cup 2010. Det kopierer du. Og sætter du ind her. Ligesom der er den her.
Ja, okay, det var så ikke lige det, jeg fik det til. Men, altså, så skal du altid også tilføje navnet foran ESE. Okay. Jeg ved ikke, hvorfor det lige præcis ikke hedder det samme. Så skal jeg jo bare bagefter trykke opret skilt. Men ja, det er allerede tilføjet, så det gør jeg ikke. Og ja, der er ikke rigtig mere at vise. Nå jo, hvis der nu kommer en ny ting kategori, som ligger under. Men der er alle. Det er for eksempel, hvis der kommer et nyt hotel. Det går du ind under opret skilte kategori. Og så overskrift. Så vil lige Japan kommer igen. Japan. Og Japan. Skal nok også trykke der. Men det er kun hvis der kommer et nyt hotel. Så det skal jo ikke gøre. Nå, men tak fordi I så med. Og jeg håber I kan bruge guiden til noget. Hej.